Lørdag den 13. maj blev der demonstreret rundt omkring i Danmark mod anlægsprojekter, der er undervejs. Der siger vi Norden! Der siger pingviner! Nej, det lyder sviner! Projekter, der har negative konsekvenser for klima, natur og menneskers sundhed. En lang række foreninger stod bag. På Nørreport station samledes omkring 50 mennesker for at tage til Københavns Lufthavn, der gerne vil udvide. Nu er vi på vej ud til Kastrup Lufthavn for at protestere mod en eventuel udvidelse af Lufthavn. Hvorfor er du med i det? Ja, vi vil have færre fly i luften. Flyrejser forurener ekstremt meget. Ja. Hvor længe har du været i den her miljøkamp? Jamen, jeg har været med i Bevar Jordforbindelsen siden 2019. Er det noget forholdsvis nyt for dig at engagere dig i sådan noget? Nej, jeg har rodet med det igennem mange år, lige fra jeg lavede affaldssortering tilbage i slutningen af 80'erne med kompostering, hvor vi boede. Men ellers også været aktive i forskellige andre dele af miljøkampen. Ja, fordi altså miljøbevægelsen Norge, den har jo eksisteret siden 70'erne eller 60'erne. Ja, der har jeg aldrig været med, og det er jo heller ikke Norge her. Jeg er med i det, der hedder Bevare Jordforbindelsen, som sagt. Jo, jo. Jeg tænker bare på, at du er kommet op i en rimelig høj alder, før du begyndte at bekymre dig rigtig for det. Ja, det kan du sige, men jeg har været aktiv med mange andre ting. Jeg er medlem af Enhedslisten. Hvorfor er du kommet hen fra Fyn for at deltage i det her? Jeg er faktisk en af dem, der har sat gang i den her proces, at vi laver demonstrationer i hele landet mod infrastrukturprojekter. Og der, hvor jeg kommer fra på Sydfyn, er der godt nok også noget i gang, men der havde vi ikke helt kræfter til at lave en demonstration, og fordi jeg også har været meget træt af det her projekt med lufthavn, så tænkte jeg, at det kommer herover. Og jeg var også med i går til XR, demonstrationen allerede for at befri jorden. Så jeg tog lige to fluer med et smæk her. Men har folk ikke ret til at kunne tage på charterferien, når det passer dem? Ja, retten har de jo, men moralsk har de egentlig et stort problem, vil jeg sige, hvis de gør det tit i hvert fald. Især med charterferie, fordi der er så mange feriemål, man kan nå uden at flyve og opleve en hel masse spændende alligevel. Hvor det er lidt mere anderledes, synes jeg, hvis man har familie i andre lande, så synes jeg godt, at jeg kan acceptere, at de gør det. Jeg kan også acceptere det ved de andre, men jeg gider bare ikke snakke med om det mere ved middagsbordet og så videre, når folk de sværmer om deres lange rejser. Så holder jeg bare mund i lang tid og ser lidt så nærmest ud. Men vi bor altså i Nordvest. Flyver I aldrig selv, måske? Vi prøver at begrænse det. Ja, til hvor lidt? Til så lidt som muligt. Jeg arbejder i Miljøbevægelsen Norge, der er sådan en intern politik om, at hvis du kan nå dig hen på 24 timers rejse over land, så skal du rejse over land. Ja, med tog eller bil? Eller? Ja. Altså over land på den måde, du kan. Og der er jo selvfølgelig også et hierarki, hvor det er jo mere bedre for klimaet at cykle, end det er at tage toget, og det er bedre at tage toget, end at køre bil. Så hvad der er muligt, ikke? Jo, men altså de fleste mennesker, de mener jo nærmest, at de har ret til at komme på charterferie 3-4 gange om året. Ja, det er selvfølgelig en kultur, vi skal have lavet om på, ikke? Ja, men hvordan gør det? Det tror det er frivilligt. Det gives lidt på den ret. Ja, det tror jeg, det er meget vaner, som vi har vendet os til, at vi kan gøre det her, og det er der flere og flere, der godt ved, at det kan vi ikke. Det kan kloden ikke holde til. Men altså, så længe det er lovligt, så gør folk det vel? Og de har råd? Ej, du er ikke sikker på. Der er jo mange færre, der spiser kød og sådan. Altså, jeg tror, at jo mere vi gør opmærksom på det, så tror jeg også, der er flere og flere, der vil droppe det. Er du sikker på, at du har det? Ja. Ikke? Altså, der tænker. Okay.
Hvorfor er du med her i dag? Jeg vil ikke have nogen fly. Hvorfor ikke? Det forurener, og så gør naturen, så får vi færre sådan godt luft. Ja, men på den anden side, så kan man komme hen nogle spændende steder. Ja, men jeg rejser ikke særlig meget. Nej, ellers kan man også cykle eller tage tog ud måske. Ja, det kan man godt. Hvor kunne du godt tænke dig at komme hen? Ikke sådan nogle særlige steder. Nej, er det fordi, der er dejligt her i Danmark? Ja. Poul, hvorfor har du været med til at arrangere det her? Jamen, fordi det er jo en enormt vigtig, en vigtig sag, at lufthavnen ikke skal bidrage til at forøge en klimakatastrofe på dansk side. Luftfarten er jo helt utæmmet og vil bare fortsætte med at blive flere og flere flyvninger og passagerer, og klimakonsekvenserne bliver helt overset. Men altså, det er jo også mere økonomiske hensyn, der tages. Dem kan vi vel også tage højde for? Det er jo en myte, at uhæmmet luftfart er det eneste, der er synonym med at få økonomi til at køre. I det hele taget er det jo ikke givet, at økonomi skal køre på tværs af klimaets præmisser. For klimaet har ikke brug for, at der kommer mere flyvning. Vi kan også godt transportere os på andre måder, og måske transportere os lidt mindre. Du bryder ikke partilinjen ved at deltage her i dag. Ja, hvordan det? Jamen, det ved jeg. Jeg kender ikke til jeres politik på området. Vi skal da flyve mindre. Jeg har valgt den parole, vi selv har klistermærker, der hedder også. Ja, men er det ikke sådan, at så længe det er lovligt, så gør folk det alligevel? Jo, så må det blive dyrere. Ja, er det nok, tror du? Det er en opfordring. Ja. Og det, om det er nok? Nej, det har den mellemstadie, at det er de rige, der kan lave lort, og det er de andre, der ikke kan. Jo, så det er den mellemstadie, men altså, det er en nødvendig vej. Ja, jeg tænker netop på det. Jeg går ind for et negativt klippekort, sådan at man, ligesom du kan få guldkort, hvis du rejser med SAS, at så får du et negativt kort, så det bliver dyrere og dyrere for hver gang, du flyver. Var det ikke en god idé? Jo, men jeg tænker på en rationering i stedet for bare at gøre det. Jamen, det er det. Klippekort. Så er det altså kun med et vist antal klip til os hver. Ja. Okay. Jo, men den anden pointe, at du får, altså at i øjeblikket får du rabat, jo mere du flyver, ikke? Det er ligesom det, de synes er nemmest. Nej, det er det dummest tænkelige. Jamen, jeg tænker mere på, altså, fordi så ender du med, at det kun er de rige, der flyver. Ja, så lever jeg med det i den overgangsperiode, der er til de er væk. Og det må vi jo klare med skatter. De er næppe klimafornægtere hele bundet. Det er som en ganske almindelige danskere, der har vendet sig til at kunne flyve langt væk, fordi priserne er faldet, og velstanden i Danmark er steget. Hver af disse flyrejsende skal i gennemsnit 2.186 km væk med fly. Ja, I hørte ret. Så mange kilometer er en gennemsnitlig flyrejse fra Danmark. Og det er jo en vej, ikke sandt? I praksis er mange af disse ture derfor også umulige i tog eller bus eller med bil. Som velstående danskere har de flyrejsende igennem nogle årtier vendt sig til at kunne rejse jorden rundt og opleve seværdigheder, møde venner og familie, som ellers var umuligt for dem. Tilsyneladende er det et win-win. Vi får oplevelserne og dem, der er ude for jobs osv. Men det sker på klimaets bekostning. Klimaet er den ubekendte i ligningen, den fraværende fra rummet. Luftfarten er international i sin natur, og den har kunnet vækste uden at blive pålagt brændstofafgifter, som alle andre i transportsektoren og alle andre steder. Det er klimapolitisk et absurd show, og luftfarten kan ikke fremvise en plan, der viser, at flyvning kan blive grøn og slet ikke på nogen måde før 2050. Hvem repræsenterer du, om man så må sige? Jamen, jeg repræsenterer den borgergruppe, der hedder CPH Uden Udvidelse, som vi har dannet herude, som består af naboer til lufthavnen. Og vi kæmper for at få undersøgt konsekvenserne ved en udvidelse af lufthavnen, både i forhold til sundhed og støj og luftforurening.
Hvordan generer den jer allerede i dag? Jamen, det gør den jo ved støj og lugt, og så er der jo det helt sådan usagte spørgsmål omkring, hvad det betyder for sundheden. Fordi der bliver ikke målt luftforurening. Det gør der i forhold til store partikler, men det gør der ikke i forhold til de ultrafine partikler, som er dem, der jo efter sigende skulle være de mest skadelige. Og vi har jo børn, der går i daginstitutioner og skole og spiller fodbold lige op til motorvej og lufthavn. Og det er selvfølgelig utrygt, hvis det er farligt, og det er endnu mere utrygt, hvis det bliver udvidet kapaciteten derude, uden at vi undersøger, hvor farligt det er. Men det bliver vel næppe mindre støjende og generende, selvom man ikke udvider den? Nej, det er jo ikke. Altså, man kan sige, lufthavnen selv siger jo, at de får mere støjsvage fly, og de får nye skal bruge power to x og så videre, som skal være godt for klimaet. Jeg tror, der ikke er nogen, der ved, hvad det betyder for lokalmiljøet, hvad det betyder for luftforurening og for støj. Det kan vi jo ikke rigtig få svar på. Lufthavnen siger selv, at stigningen i passagerer ikke betyder stigning i fly, fordi at man får flere passagerer per fly. Noget af det, som vi hører og lugter rigtig meget, det er jo store fly, og så er det jo især den store udvidelse, der sker på fragtområdet, fordi vi alle sammen køber utrolig mange ting fra Kina, der skal frem og tilbage, og de flyver jo med gamle fly, der støjer og forurener, og de flyver om natten. Ja, jeg skulle lige spørge dig om, er der ikke nogen restriktioner på, hvornår der må flyves? Nej, ikke i Københavns Lufthavn. Det er der jo i andre store byer. I Holland har de lavet restriktioner, så man ikke må flyve om natten. Og der er der også et loft for, hvor mange operationer der må være per døgn. Men her, der er det markedskræfterne, der ruler, så der er der ikke nogen begrænsninger. Man kan sige, de støjbegrænsninger, der er, der om natten, der må et enkelt fly ikke støje mere end 80 dB. Det kan jeg fortælle dig, det er rimelig meget.